Hvad så, alle sammen? Så blev det fredag, og mit navn det er Tarek. Jeg sidder i min bil lige nu og venter på min kæreste, Isabella, til at hun skal blive færdig med at gå ind og hvad hedder det? Og ja, låne nogle bøger. Eller ikke nogle bøger, det er nogle film, som hun lige skal aflevere ind, ellers fordi så får vi en bøde nemlig. Men velkommen til. Mit navn det er Tarek, som sagt. Jeg streamer på twitch.tv/tarek250, og så laver jeg en masse insane content. Og nu har jeg købt et kamera, så nu skal der blogges. Som sagt, så bliver det insane vlogs. Det ved jeg ikke, om det bliver. Det bliver stille og roligt om, om livet. Vi skal have en masse fede ting, og skal ske en masse sjove ting. Og så ja, alverdens andre ting og sager. Det kommer til at blive stille og roligt. Det kommer til at blive hyggeligt. Det kommer til at blive, det kommer til at blive underligt i starten at skulle lave vlogs. Men det er jo sådan, det er. Det er jo en vanesag, som man bare skal blive bedre til. Så vi må lige finde ud af det, og så tænker jeg, at det bliver godt. Jeg kommer til mange gange at kigge ind oven på kameraet, og ikke ind i lensen, fordi at, det er lige en vane, som jeg lige skal have fikset. Så det må ske på et tidspunkt, fordi lige nu der kigger jeg, om den rammer mit hoved, eller om den rammer de forskellige andre ting. Men altså, som I kan se, så sidder vi lige nu ude foran biblioteket, og der skal kæresten lige stille og roligt af med tingene, ind med tingene, og så stille og roligt, så tager vi det derfra. Jeg skal klippes, og jeg skal barberes, det er noget af det vigtigste, men det må vi gøre på et tidspunkt, hvor det er, at tingene sker. Jeg ved ikke, hvor meget mit liv, der kommer til at blive. Jeg ved ikke, hvor mange ting, der kommer til at ske. Det er jo som sagt, så skal man lige vende sig til stille og roligt, hvordan det er at vlogge, hvordan det er at lave alle de der forskellige ting. Men tusind tak til alle sammen, som vil starte ud. Som start, så vil jeg sige, hvad der var. Husk at abonner på min kanal, fordi at, der skal nok ske nogle sjove ting, og der skal nok ske nogle sjove clips, der skal nok ske nogle sjove challenges, der skal nok ske nogle sjove ting. Det kommer ikke til at kun blive vlogs, jo. Det kommer altså også til at blive alle mulige andre forskellige sjove ting. Men husk det, ikke godt? Så husk det. Husk at abonner på min kanal. Og så finder vi ud af nogle sindssyge ting. Min første blog nogensinde, så vil jeg sige allerede nu, at min mål det er på et tidspunkt blive så kendt, at vi laver en vlog, eller vi laver en sjov video med Spørg Kasper. Så Spørg Kasper, hvis du ser det her, så jeg er klar. Jeg håber også, du er klar. Så kom vi hjem i det smukke land. Jonas er et røvhul. Det er, hvad jeg har fået at vide i dag. Og grunden til, at jeg har fået det at vide, er også folks. Det er fordi, at... Prøv at se, hvordan hun brokker sig hele tiden. Det kommer I til at høre meget mere af, folks. Tak for første vlog. Første vlog nogensinde. I må have det fantastisk, folks. Jeg håber, at vi kommer til at se hinanden igen. Husk at subscribe og have det fantastisk. Vi ses. Ja. Nu nåede jeg jo ikke at få jer... hvad fanden kan man gøre her? Jeg synes alting, det ser så mærkeligt ud. Nu nåede jeg jo ikke at... Jeg nåede jo ikke at sige til jer, at Mr. Tarek han skulle klippes, jo. Så jeg er lige ved inde at blive klippet. Det vi skal nu, det er, at vi skal en tur i Elgiganten. Desværre så kan jeg ikke filme, mens der er at køre. Det vil jeg også rigtig gerne. Så kan jeg lige vise jer vejen til Elgiganten. Men nu har jeg været inde og blevet klippet. Fucking fresh as fuck. Selvom det ikke er den... Yes. Selvom det ikke er den frisør, som jeg plejer at blive klippet hos, så tænker jeg, at han gør det okay stykke arbejde. Nu tænker jeg lige, nu skal jeg lige... jeg må lige købe nogle lige skrab her, og så lige fyre noget barbering. Og så tænker jeg, folkens, at vi vender tilbage. Når jeg er hjemme. Så ja, lad os ses lige om lidt, mand. Så folkens, så er vi sgu ankommet til Elgiganten. Hvis jeg lige kan gøre sådan den her, og så kan jeg vise jer. Så er vi sgu ud foran Elgiganten. Så blev det Elgigantens tur. Og vi kan desværre ikke rigtig se... der kom den. Elgiganten! Så det bliver fedt. I kan ikke se så meget lige nu, folkens, fordi det er lidt mørkt, men
Vi ses her lige om lidt. Klokken den er nu. Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er. Hvad jeg har formået i dag, det er fuldstændig sindssygt. Jeg har blevet klippet, været på arbejde, været i skole, hedder det. Klippet, arbejde eller skole, Elgiganten, retur i Elgiganten, på Lacer og købe mad og hjem. Nu sidder jeg herhjemme og spiser min salat. Nu sidder jeg herhjemme og spiser min salat. For det er der, man bor for. Så det var meget lækkert. Og så har man lige fået et lille brød med os. Så, der er mig. Og så, to første kroner. Men her folkens, hvor er der? Jeg vil takke af på denne smukke dag. I morgen, der står den på sushi. Så skal I se mig første gang spise sushi, så det skal nok blive spændende. Og så må jeg have det fucking koldt. Vi ses alle sammen. Ha' det godt. Husk at abonnere. Det er vigtigt. Nå, alle sammen. Ved du hvad, da jeg var i Elgiganten i dag, ikke? Så fik jeg købt noget sindssygt. Og det vil jeg vise jer, hvad der er nu. Jeg ved ikke, om jeg allerede kan se det. Men nu skal jeg prøve at vise jer, hvad jeg har købt. Jeg har fået købt sådan en holder her. Den her holder, ikke også? Den gør, at vlogs og så videre, de bliver endnu bedre. Så man ikke skal holde på kameraet, men så du bare kan holde på selve stangen. Fordi så bliver lyden heller ikke obstrueret, eller hvad fanden lortet hedder. Og så, ja, så er der alle mulige andre sindssyge ting, som der kan ske. Men det er det i hvert fald, som man kan gøre. Plus så kan jeg stille jer. Plus jeg kan hænge jer selv. Jeg kan hænge jer alle mulige steder. Og så, ja, så kan man gøre det her i stedet for. Så det er meget lettere. Fordi hvis man går rundt og holder på kameraet hele tiden, så kan det være, at man kommer til at holde over mikrofonen. Så nu holder vi bare i stangen i stedet for. Og så så flækker vi mig nogen. Så ja, folkens. Det er det, der står på i dag. Hvad så? Velkommen til min vlog.